Det er det, der hedder at holde spændingen ved lige. Er det det? Det ved jeg ikke. Hvorfor gjorde jeg hvad? Ja, altså, vi kommer jo dumt bagud, kan man sige, ikke? På måske den sådan store chance, de har. Så kommer man jo til at løbe efter resten af kampen, når det er et godt organiseret hold, som Nordsjælland er. Men jeg synes virkelig, vi spiller en god anden halvleg og kommer frem til en del chancer. Har bolden stort set hele tiden. Sådan, altså, det er min fornemmelse i hvert fald. Og vinder også helt fortjent til sidst. I mine øjne, altså jeg synes, det var helt fortjent. Det var min fornemmelse inde på banen. Jeg havde været skuffet over at gå fra banen kun med et point. Så det var stærkt. Det var rigtig stærkt. Hvad ændrer det, at du bliver ligesom skubbet meget langt frem, da I skifter og skoven? Jamen altså, Falk kommer ind i midten og skaber noget lidt andet, end det William kan skabe. I dag var måske lidt mere en kamp, hvor det lige var Falk, der kunne gå ind og gøre nogle ting, fordi Nordsjælland kom til at stå meget lavt. Og så kommer jeg også automatisk til at komme længere frem af banen og få bolden i nogle lidt bedre situationer. Så det var rigtig, rigtig fint. Det var godt set, og det gav også pole til sidst. Ja. Var det det, han sagde til dig, da han skiftede skov ind? Nej. Det var mere bare sådan lige kom noget i gang. Men, ja. Midt i februar, der var I 13 point efter Nordsjælland. Nu er det 3. Ja. Den der jagt på 3. plads af Europa. Ja, det ser godt ud. Altså, men det er jo med at holde snuden lige i sporet. Det var en svær kamp i dag. Der kan også komme kampe i slutspillet, hvor de er lige så svære, men de går ud, falder ud til modstanderens fordel. Altså, vi skal være rigtig, rigtig skarpe. Jeg tror ikke, at jeg spørger, at det ikke bliver sådan en analyse af, hvordan slutspillet bliver, men jeg tror ikke, at Nordsjælland går igennem uden at tabe heller. Så vi må holde hovedet koldt, gå fra kamp til kamp, det har vi sagt hele tiden, og så spille noget lige så god bold som i dag, også i næste uge, så tager vi den der. Men man kan sige, at scenariet i kvarter før tid hed jo 9 point. Nu hedder det efter kampen. Ja, men det var forrygende. Altså, det er forrygende, og vi bliver ved med at chase. Det er vi åbenbart ikke så dårlige til. Hvad er det, der er sket? 6 sejre i træk, tror jeg. Ja, så det er jo et godt spørgsmål, ikke? Altså, det er jo et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Altså, vi har jo købt et par nye spillere. Ja, det skal jo ikke komme. Altså, du lægger selv også til det. Hvad hedder det? Er der så meget mere at sige? Skov har været god. Skov har været god. Men hvad det? Nej, men hvad der er sket? Altså sådan dybsøs, jeg tror, at vi har virkelig... Så er der nogle spillere, der virkelig har hævet op i dem selv og hævet deres niveau. Jeg synes, at nogen, som jeg er ikke klar over det, men nogen, som måske havde spillet et mindre godt efterår, har gået ud og virkelig steppet deres game op, og så har... jeg synes, at spillere som Bøjle, ikke? Altså bliver hele tiden bedre. Altså kommer hele tiden i bedre form, og det betyder sindssygt meget for holdet, at han spiller bedre hele tiden. Vores to midterforsvar ser væsentligt mere solid ud nu. Dennis spiller godt, synes jeg, nede bagi. Altså, jeg synes, det ser rigtig, rigtig fint ud. Falk er i god form. Santander er i god form. Han er lige der, hvor man kan regne med ham stort set efterhånden hver eneste kamp. Så det ser stærkt ud.